when I see in first this place, I found it's here impossibility living, and I want to go home, but I just stay. Vi opgjorde hendes tilgodehavende over for landmanden på ca. 72.000. Han reagerede ikke særlig venligt på det første brev, der blev sendt. Han påstod oven i købet, at han ikke havde haft Christine ansat. Jeg har sagt, at jeg for lidt om people, you not have to holiday, because you're not Danish people. They believe that. And also, when little people was sick, also didn't pay. Hvert år rejser flere hundrede unge østeuropæere og balter til Danmark for at arbejde i landbruget eller uddanne sig på en dansk landbrugsskole. De er vigtige hjul i en pengemaskine, der skaffer landbruget billig arbejdskraft og danske landbrugsskoler store statstilskud. Men den pris, de unge betaler, er høj. De lever ofte i en slags under Danmark. Stavnsbundne, isolerede og dårligt betalte. Ja, altså jeg er dybt skuffet over dansk landbrug. Den måde, de bliver behandlet på her, der er det simpelthen. Det er underbetaling. Det er hvid slavehandel. Så strader et besamnækken. Bliver svim betalt. Så jeg ved, at jeg otrars čirs cilvæks. Jeg er en baltais neģers. Omkring 150 unge balter og østeuropæere er optaget på danske landbrugsskoler, og mange af dem, DR-dokumentar har kontakt med, føler sig magtesløse og meget dårligt behandlet af både skoler og landmænd. Her er et uddrag af breve fra elever på Grindsted Landbrugsskole. Jeg ønskede at skifte gårdejer og bad konsulenten om at ordne alt det fornødne. Konsulenten sagde, at han ikke kunne hjælpe, og gav mig valget mellem enten at rejse hjem eller at blive, hvor jeg var. Jeg arbejdede fra klokken 8 til klokken 17, 18, 19. Der var ingen kaffepauser, kun middagsspistid. I september havde jeg ingen ferie eller frie weekender og fik 1.600 kroner. Dania uz Daniju sadbraucam ar lidmašīnu. To je tieši Danijā nevarēja sagaidīt to ieraudzīt to zemi, kāda viņa izskatās, kas tur būs. Ierodēties, ka mēs ielidojām, bija migla un lietas. Tas nepārāk labu priekšstatu radīja, bet nu... Pēc tam mums sagaidīja autobus un mums veda uz skolu un viss likās tik skaists un brīnišķīgs. Arnis Slinkis er fra Letland. Han kom til Danmark i 1997 og blev optaget på Riber Kærgård Landbrugsskole. Arbejds- og opholdstilladelsen var nem at få. Den får de unge baltere og østeuropæere næsten automatisk, når de bliver optaget på en dansk landbrugsskole. Arnis startede på den almindelige danske landbrugsuddannelse, og i løbet af de næste 2 år tilbringer han 7 måneder på skolebænken, og resten af tiden arbejder han hos en dansk landmand. Men de balter, der kommer til danske landbrugsskoler, har faktisk alle fået en ganske omfattende landbrugsuddannelse i forvejen. Jeg er fra Latvijas. Man dzimtā pus Latvijā er Bielsk, kur dzīvo mani vecāki un brāļi. Maniem vecākiem ir 46 gadi. Viņi ir zemnieki. Es mācījos turpat Bielskas pamatskolā, 9. klases. Pēc tam aizgāju uz
lauksainiecības skolu, kad nomācījos 3 gadus. Un pēc lauksainiecības skolas es aizgāju mācīties Smiltenes lauksainiecības tehnikumā ar uzņēmēju darbībā. Tā ir lauksainiecības ekonomika. Mūsu skolā māca pamatā lauksaimniecības specialitātes. Tad tā ir uzņēmēja darbība lauksaimniecībā. Es domāju, ka šī izglītība ir ļoti laba. Tikai varbūt es gribētu piebilst to, ka viņa varētu būt vēl labāka, ja mums būtu laba materiālā bāze. Nu, tas ir vispārējais. Vi er på Smiltene Landbrugsteknikum i Letland, den skole Arnis har gået på. Selvom viceforstanderen ønsker sig nyt undervisningsudstyr, så er skolen ikke helt bagud. Den uddannelse Arnis har fulgt, giver ham adgang til videregående studier på universitetet. Alligevel måtte han starte forfra på den danske landbrugsuddannelse, og det ved viceforstanderen. Baltijas braucus Dāniju tāpēc, ka viens no iemesliem ir tieši šī vēlēšanās apgūt šīs Eiropas tehnoloģijas un mācīties strādāt, bet nenoliedzami viens no iemesliem ir arī vēlēšanās nopelnīt naudu. Der er ingen tvivl om, at letterne får brug for de penge, de tjener i Danmark til at opbygge landbruget i deres hjemland. Men spørgsmålet er, hvor meget nytte de har af den uddannelse, de får i Danmark. Under sovjettiden var landbruget samlet i store landbrugskollektiver. Efter at Letland løsrev sig fra Sovjet i 1991, er landbrugskollektiverne nedlagt og erstattet af små private landbrug. Blandt dem også Arnis forældres. Samtidig med, at lettisk landbrug lider under de store omvæltninger, landet har været ude i, står det danske landbrug med et stort problem, nemlig mangel på arbejdskraft. Letland har ligesom Danmark en række landbrugsskoler, og de er leveringsdygtige unge lettere med en lettisk landbrugsuddannelse. Smiltenes teknikum bija pirms tāda neliela reklāma uzlikt par to, ka var braukt uz Dāniju mācīties un strādāt. Pēc tam interesanti aizgāja pieteicās pie direktora vietnieces, iedeva anketas, kuri gribēja braukt, aizpildīja. Anketas un pēc tam, kad atbrauca Dāņu tie pārstāvi, viņi aprunājās ar katru un izvēlējās, kurš brauks uz Dāniju. Den virkelighed, Arnis mødte i det danske landbrug, har budt på isolation, lange arbejdsdage og dårlig løn. I hans kontrakt er den ugentlige arbejdstid fastsat til 50 timer, og månedslønnen er på 6.500 kroner, stigende til 7.700 i den sidste del af praktikperioden. Jeg tror, vi vil starte med at byde alle sammen velkommen her til i aften. Vi er på Riber Kærgaard Landbrugsskole ved Ribe. Her holder skolen informationsmøde for de landmænd, der er interesseret i at få en baltisk landbrugselev. Skolens repræsentant og landbrugungdomskonsulent fortæller om reglerne. Mit navn er Birgitte Sandholt, og jeg er ungdomskonsulent i Sønderland, ansat af Sønderlands Landbrugungdom. Det er jo for en stor del af vores tid, den går jo med ansættelsesforhold. Den lov, som kontrakten er baseret på, i den er der en paragraf, der siger, at man må ikke arbejde mere, end hvad der er gældende i området. Og der har vi altså nogle dommerkendelser på nu, at det er 37 timer. En ugentlig arbejdstid på 50, 60 eller 70 timer er snarere normen end undtagelsen for de baltiske og østeuropæiske landbrugselever. DR-dokumentar har samlet kontrakter sammen fra mange af eleverne, og det viser sig, at hovedparten er i strid med den lov, der er gældende på området. Arbejdstiden må ikke overstige 37 timer om ugen, og hvis den undtagelsesvis gør det, skal eleverne have overarbejdsbetaling efter gældende overenskomst.
Es pie saimnieku nostrādāju 3 mēnešus, un pēc tam atbrauca no lauksaimniecības kaut kāda centra, kurš slēdz kontraktu. Kontrakts, kurš bija dāņu valodā, un viņš visu sarakstīja, es tikai parakstījos. Neviens netūkoja tev? Kas ir uzrakstīts? Laikam kaut ko pastāstīja angļu valodā, bet nu, angļu valodā es arī nepārāk labi sapratu. Selvom der er landmænd, der udnytter balterne, så finder vi også folk i landbruget, der forholder sig kritisk til den måde, de baltiske landbrugselever behandles på. Inge Merete Sørensen har sammen med sin mand en gård i Sønderjylland. Det kan være svært for mig at vide, hvorfor nogen forholder sig til andre mennesker på den måde, som de gør. Som landbrugere er vi jo generelt trykket økonomisk og har selvfølgelig ønsker om at få billigst mulig arbejdskraft. Det kan der ikke være nogen tvivl om. Men omvendt, så kan vi jo ikke forvente, at baltiske elever eller andre landbrugselever vil gå for en ringere betaling, end vi selv vil gøre. Inge Merete Sørensen og hendes mand har selv haft en ung lettisk pige i praktik. Nu går hun på landbrugsskole, men hun kommer stadig på besøg på gården. Arnis og de andre balter på Riber Kærgaard Landbrugsskole betaler kontingent til Landbrug Ungdom. Og foreningens ungdomskonsulenter skal varetage balternes interesser. Men meget tyder på, at foreningen svigter sit ansvar. Birgitte Sandholt er ungdomskonsulent. Hun har ikke hjulpet med Arnis kontrakt, men blandt andet med de kontrakter eleverne fra Grindsted Landbrugsskole tegnede. Desuden har hun også senere overtaget ansvaret for opsynet med de baltiske elever på Riber Kærgaard. DR-dokumentar har vist Birgitte Sandholt nogle af de kontrakter, vi har indsamlet. Hvor mange timer står du på den? Hvor fanger du mig, hva'? Der står, at den gennemsnitlige ugentlige arbejdstid fast til antal timer 52,5. Bob, jeg har klappet fælden. Den er jo ikke lovlig. Nej. Vil du så tage kontakt til vedkommende, hvis du ved, hvem det er, og sige, at du har en ulovlig kontrakt, du har faktisk krav på en større betaling for dit arbejde. De er jo nemmere at finde, for de er ude på Riber Kærgaard i øjeblikket. Det er bælternes interesse, du varetager, er det ikke? Jo. Er det ikke rimeligt, at de får de penge, som de rent faktisk var berettiget til at få for deres arbejde? Jo. Hvordan kan man sikre sig, at de får de penge nu? Det kan man kun ved at følge op på sagen. Du er vel bevidst om, at det vil koste landmænd en masse penge? Ja. Birgitte Sandholt har ikke efter dette interview talt med de baltiske landbrugselever, som dokumentargruppen har haft kontakt med, og forklaret dem, at de sandsynligvis har krav på flere penge fra den landmand, de har været i praktik hos. På Landbrugets Rådgivningscenter i Skejby ved Aarhus holder Foreningen for Danske Landbrugsskoler til. Det er en sammenslutning af alle landets landbrugsskoler, og foreningens formand kan ikke få øje på de unge balters problemer. Jamen, jeg mener, at det er en god måde at give ulandshjælp på, man kan sige det sådan. Og det har også vist sig, at det er en god måde at lære disse unge mennesker på, hvordan vores system det fungerer. Meget tyder på, at der er en dyb forståelseskløft mellem balterne og de danske landmænd. De mange års sovjetisk undertrykkelse har sat sine spor hos de unge balter. Mange af de unge er meget autoritetstro og er opdraget til at tie og adlyde. Det kan være årsagen til, at de ikke tidligere har protesteret over forholdene i Danmark. Kurius, carbosius reakti
Jeg aner sat nok mig også unistastigt kan tilvække nabius labe og pret vin. Es domāju tā, ja viņš man tā pateiktu, es tūlīt viņam pajautātu, es atsīdu dēls, bet kā tu, piemēram, attiecies pret citiem cilvēkiem? Vai tu, piemēram, varēji pielāgoties tur, vai, piemēram, tu izdarīji visu kārtīgi, kā tev bija jāizdara, varbūt tu nepaklausīji tur, kur nevajag, nu tā kā kaut ko tādu? Galvenā problēma praktiski ir tā, kad ir... Ir liela morālā spriedze un psiholoģiski ir grūti izturēt, kad tu apzinies to, kad šeit esi nekas un tu strādā par neko. Kad tam visam ir jātiek pāri, bet dažreiz ir tā, kad viss sakāps ir līdz kaklam, gribas atmest visam roku un braukt mājā. Tas ir ļoti problemātiski. Arnis arbejdsgiver, landmand Erik Jensen, har ikke ønsket at deltage i denne udsendelse. Omtrent samtidig med, at Arnis kom til Danmark, ankom også en anden ung landbrugspraktikant. Christina Madaxi er fra Ungarn, og hun blev optaget på Dalum Landbrugsskole ved Odense. Senere, i januar 1998, startede hun på en godkendt praktikplads hos landmand Jens Axel Sørensen ved Ølgod i Vestjylland. To work also weekend. Always I was work from 7 o'clock to 5 and to 6. A lot of hours not have standing on paper because the Jens Axel don't think this necessary write down. I don't know why. It just when was much problem I were there think 13 hours per day or more. I was terribly tired because I arrived home always it's afternoon and evening 6 o'clock and we had to go back at night 9 o'clock feeding in the barn and when I was arrived home always 10 o'clock 10:30 and when I went to bed almost midnight and the morning 6 o'clock had to get up, wake up. På en gård i nærheden arbejder Stine Egilsson som landbrugsmedhjælper, og han kender til Christinas arbejdsforhold. Hvis Jens Axel har en dansk ansat, så er jeg helt sikker, at det arbejder tre mennesker der. Det er lige meget, hvis jeg er kvinde eller mand. Men jeg tror, det er kun fordi hun kommer fra Ungarn. Og han ved, at ungarnsk er billig arbejdskraft. When I see in first this place, I think it's here impossibility living. And I want to go home, but I just stay. Okay. Here not have own life, because not have own room. Oh, actually have me only, but I cannot close my room door. When I went up there, at one time I looked at Eva's room, and it is also too small. And Ivar lived there and with other little people.
De havde fået anvist en nedlagt landbrug. Der. Fælles køkken og fælles stue, så var der et lille værelse til dem hver. Lille badeværelse. To af dem boede oven i købet ude i en campingvogn, som var stillet op i gårdspladsen. Altså det byder man skønt mennesker i dag, det der. Christina boede sammen med en anden ungar og fem unge litauere. Deres arbejdsvilkår lignede Christinas, og flere af dem havde indvilget i at medvirke i dette program. Men da det kom til stykket, turde de alligevel ikke af frygt for konsekvenserne. Altså den sag her, den har haft dyb indvirkning på mig. Fordi vi kom tæt ind på Christina, og sidst i forløbet, der følte hun sig virkelig truet ud. Og hun var overladt til sig selv. Fik mere og mere arbejde pålagt, så hun har ingen mulighed for at komme ind til byen og handle. Og når hun endelig havde en halv time, jamen, så var det en søndag eftermiddag, hvor hun var nødt til at handle på tankstationen, eller hvad pokker der nu havde åbent, for i det hele taget at overleve. Altså det er utrolig svært at forklare, hvordan det kan finde sted. Ja, altså jeg er dybt skuffet over dansk landbrug. At de kan finde på at gøre sådan nogle ting. Altså, stavnsbåndet det var ophævet, men det er i hvert fald genindført. Set med mine øjne. Det er helt i orden, at vi tager udlændinge ind, giver dem en uddannelse. Men det skal være til den rigtige løn. Den måde, de bliver behandlet på her, der er det simpelthen. Det er underbetaling. Det er hvid slavehandel. Den eneste, der scorer på det her, det er landmanden. Kort efter, at vi var færdige med optagelsen til dette program, blev beboerne flyttet og det faldefærdige hus sat i stand. Landmand Jens Axel Sørensen ønskede ikke at medvirke i denne udsendelse. Et andet stort problem for de unge baltere og østeuropæere er opholds- og arbejdstilladelsen. Den er knyttet til praktikopholdet hos en bestemt landmand. Så i praksis er de nærmest stavnsbundne. Hvis de ønsker at skifte praktikplads, skal de først finde en ny plads og så ansøge om en ny opholds- og arbejdstilladelse. Landmændene har altså mere eller mindre hånds- og halsret over dem. Ansvaret for at holde opsyn med de baltiske og østeuropæiske landbrugselever er delt ud på en række instanser. Fra ungdomskonsulenterne i Landbo Ungdom, over landbrugsskolerne, til Udlændingsstyrelsen og Undervisningsministeriet. Og det vil være synd at sige, at nogle af instanserne har udvist den store interesse for de unge landbrugselever. For de unge baltere og østeuropæere, der starter på en dansk landbrugsskole, er kravene til løn og arbejdsforhold tilsyneladende skrabe. De praktikpladser, landbrugsskolerne sender eleverne ud på, skal være godkendte. Det at blive godkendt, det forudsætter, at man ikke så meget man har en bedrift af en vis størrelseorden, men at der er nogle fysiske og nogle menneskelige forhold, som er acceptabel, når vi nu skriver 1998, altså at løn, som jeg sagde før, løn og arbejdsvilkår overholdes. Og det vil sige, at letterne får mulighed for at blive ansat hos en dansk landmandsfamilie med løn og arbejdsvilkår, som en dansk elev, der er klare kriterier for, hvordan det skal ordnes i samarbejde med land- og ungdomskonsulenten, altså elevens konsulent på området. Jens Okholm er med til at godkende praktikpladser i Ribe Amt. Hvert år godkendes mellem 100 og 150 praktikpladser i amtet, og ifølge Jens Okholm er det kun en 5-6 stykker, han har været med til at kassere i de 4 år, han har været med. Altså en godkendt praktikplads, som har en elev, det kunne jo så være en lettisk elev, har også mindst 2 besøg under praktikopholdet. Altså det første, vi talte om, det var jo selve godkendelsen. Men når nu eleven er derude, så ligger der i reglerne også, at dels bliver de unge mennesker og deres arbejdsgiver besøgt alle måneder hos konsulenten, hvor man tager en snak om, hvordan det foregår, og hvad det er, løser praktiske problemer, misforståelser omkring et eller andet.
Og derudover så er der et besøg af skolens lærer, også i den pågældende praktikperiode, som typisk er 12 måneder. Der er tilsyneladende styr på forholdene, men Arnis har oplevet en anden virkelighed, end den Jens Okholm beskriver. Jeg har et skole, der er sådan noget til skoles bibliotekum, og når det ikke har det opstaklet, kan du blive praktiker? Nej, nem jeg snart bist. Tā ir laikā, kopš strādā, neviens skolotājs neviens neatbrauc. Tāpēc ir bāzes, ka var izmest no Daunijas, jo nav pārliecināts par to, ka tu vari dabūt savu taisnību. Ja tu vinnē, tad ir ļoti labi, bet ir zaudē. Når de unge baltere skal have opholds- og arbejdstilladelse, skal Udlændingsstyrelsen sikre sig, at balterne arbejder under de samme forhold som danskere. Tidligere spurgte Udlændingsstyrelsen landbrugets egne organisationer, landmændene selv eller landbrugsskolerne, om løn- og arbejdsforhold var i overensstemmelse med de danske regler. Nu spørger styrelsen tilsyneladende ingen. Det er ikke en opgave for Udlændingsstyrelsen at sidde og sammenligne kontrakter, sidde og sammenligne løn- og ansættelsesvilkår. Og det kan jeg illustrere over for dig ved at sige, at på en lang række andre områder af tilsvarende karakter, der gør vi jo det, at vi spørger nogen, der netop ved noget om arbejdsmarkedsvilkårene. Problemet her på landbrugsområdet, på praktikantområdet er, at der ikke på tilsvarende måde en offentlig myndighed, som man kan sige er den uvildige instans, der kan udtale sig om løn- og ansættelsesvilkår i de enkelte sager. Heller ikke antallet af baltere og østeuropæere på danske landbrugsskoler har det været muligt at få et pålideligt tal på. End ikke fra Undervisningsministeriet, som ellers har tilsynet med skolerne og bevilger statstilskud til dem. Hvor mange baltiske elever er der på danske landbrugsskoler? Det ved jeg ikke. Hvem ved det? Det ved skolerne. Og formentlig også skolernes revisorer. Skolerne har oplysninger om eleverne. Og det, der kommer ind til os, når vi udbetaler tilskud, det er en opgørelse, der viser, hvor mange elever, der har været på hvilke kurser. Vi modtager ikke hverken navne eller CPR-numre på eleverne. Så du kan ikke sige, om der er 5.000 baltiske elever, eller der er 500 baltiske elever det ved på danske jeg ikke. Landbrugsskoler? Nej, det ved jeg ikke. Undervisningsministeriet ved ikke, hvor mange balter og østeuropæere der er på de danske landbrugsskoler. Udlændingsstyrelsen undersøger ikke, om de unge balter og østeuropæere får samme løn- og ansættelsesforhold som danskere. Landbrugsskolerne besøger tilsyneladende ikke deres baltiske elever i praktikperioden. Og der er ikke meget hjælp at hente fra ungdomskonsulenterne hos Landbrug Ungdom. Tilbage er så landmændenes egen moral. Nogle steder rækker den, men langt fra alle steder. Mange landmænd udnytter balterne som billig og villig arbejdskraft. Dette brev fra de baltiske landbrugselever på Grindsted Landbrugsskole vidner om den desperate situation, nogle af de unge befinder sig i. Indtil den 14.4.1998 arbejdede jeg fra kl. 7 til 22.23, og der blev ikke betalt for overtimerne. Efter oprettelsen af kontrakten arbejdede jeg 10 timer om dagen. Mange lettere er bange og tvivler på, at man kan hjælpe dem. De andre er stærkere end vi. Mange siger, at vi skal opgive det hele. Men jeg har tiltro. Beretningerne om de mange problemer er begyndt at sive tilbage til hjemlandet. Her er det skolebladet for smiltende landbrugsteknikum, hvor en af de lettere, der har været i Danmark, beskriver sin praktikplads som et vanvittigt mareridt. Es domāju par to, ka es un arī mēs visi kopā, mūsu kolektīvs, nav pietiekoši tomēr izpētījuši tos apstākļus, kādi būs tur, aizbraucot mūsu jauniešiem praksē. Un protams, tīri no cilvēciskā viedokļa, es domāju, ka nu, ļoti žēl, ka tā ir iznācis. Kad ir tādi cilvēki, kas izmanto varbūt
nu tādus jauniešus, kuri nevar varbūt paši sevi aizstāvēt. Trods kritikken af forholdene kommer der stadig en strøm af baltiske landbrugselever til Danmark. De kommer både for at uddanne sig og spare lidt penge op. Selvom den løn, de får, er lav efter danske forhold, er det alligevel mere, end de kan tjene i Letland. Jeg går lige her ved her lejlighed, hvor det er første gang, I ser... Her møder et hold baltiske elever fra Riber Kærgård deres danske praktikværter for første gang. Så har vi Annette Lapina. Ja. Ja. Og der har vi værtsfolken Carl Schmidt. Kan du godt se, ja? Ja. Og så har vi... Men hvorfor er de danske landbrugsskoler så ivrige efter at hente baltiske elever til Danmark? Svaret er enkelt. Mange af skolerne mangler elever og dermed indtægter. Det er et ønske, og selvfølgelig også et forsøg på, og dels at få noget kommunikation med de østeuropæiske lande, og dels at få nogle landmandselever til dansk landbrug, fordi vi må jo kende, at i de her år, hvor der er små ungdomsovergange, der kan det være vanskeligt at tiltrække medhjælper nok til dansk landbrug. Mange danske landbrugsskoler har haft baltiske eller østeuropæiske elever. Ud af Danmarks 25 landbrugsskoler har omkring halvdelen af dem haft baltiske elever i 90'erne. Det er jo ingen hemmelighed, at for det første så vil landbrugsskolerne selvfølgelig gerne have flest mulige elever. Og når vi så kan ikke få elever nok fra Danmark, jamen så må vi jo finde andre steder. Og dermed får vi jo selvfølgelig nogle flere elever på landbrugsskolen. Mange landbrugsskoler har på et eller andet tidspunkt suppleret indtægterne ved at hente baltiske elever til landet. Men det er kun en mindre gruppe skoler, der har haft baltiske og østeuropæiske elever i større målestok. For disse fire skoler gælder det, at mellem 10-30% af det samlede statstilskud bliver udløst af unge balter eller østeuropæer. Uden disse elever ville skolerne formentlig have en meget dårlig økonomi, og i forvejen tegner fremtiden sig dystert for mange landbrugsskoler i Danmark. Jeg vil helst ikke begive mig af med at diskutere, hvor mange vi har tilbage om 10 år, men dem, der har lavet visionerne, siger, at minimum 10 landbrugsskoler er der færre i løbet af de næste 6 år. Her på Smiltene Landbrugsteknikum er der elever nok at tage af. De skal bare hentes til Danmark og meldes ind på landbrugsskolen. Så sætter de en tilskudsmaskine i gang. Normalt er de unge balter eller østeuropæer på landbrugsskolen i 7 måneder ud af de 2 år, de er i landet. I de 7 måneder udløser de 105.000 tilskudskroner. De 38.000 kroner er tilskud til den løn, balterne modtager, mens de er på landbrugsskolen. Resten af statstilskuddet, 67.000 kroner, går direkte i landbrugsskolens kasse. Udover statstilskuddet, så opkræver landbrugsskolerne også penge direkte fra balterne. Mellem 400-600 kroner om ugen for opholdet på skolen. Og konkurrencen om at få fat i unge mennesker er større, og faktisk har aldrig været større end nu. Og derfor er det da den almindelige opfattelse, at hvis man ikke er der og kender sin besøgelsestid, så har man ikke elevgrundlaget nok til at fortsætte i årene fremover, fordi det er eleverne, antallet af elever, der afgør, om en skole overlever, i og med 90% af vores indtægter baserer sig på statstilskud til at have elever. Hvis vi skal tjene penge, så skal vi tjene det på eleverne, det er klart. Så hvis jeg har udenlandske elever, så tjener jeg også penge på det? Ja, der er næppe nogen, der driver sådan en filantropisk virksomhed med deres skole. Men altså, hvis du kører et 8-ugers modul 1-kursus eller et nu 20-ugers modul 1-B-kursus, jamen så udløser det statstilskud. Jamen så er løsningen jo lige til højrebenet for landbrugsskolerne, ikke? Ja. Så kan man vel bare gå ud og finde elever rundt omkring i verden? Hvad hedder det? Man har politisk hold bestemt, at det var en... At det ville man acceptere, at disse måtte tælle med det som en hjælp til disse, til de lande der. Men for eksempel de ungarske landbrugselever, de udløser jo også statstilskud, som, ja.
Som årselever? Ja. Hvor langt skal man væk for, at det ikke udløser statstilskud? Jo, men altså i princippet vil, det, vil kloden jo så være et åbent marked, hvad det angår det. Summa summarum, så kører tilskudsmaskinen fint. Landbrugsskolerne får elever og dermed statstilskud. Landmændene får billig og villig arbejdskraft. Det hele er tilsyneladende lovligt, selvom der aldrig er taget en egentlig beslutning om det. I hvert fald har ingen myndighed indtil nu haft indvendinger mod systemet. Tilskudsmaskinen kører velsmurt. Kun én ting mangler i kalkylerne. Den menneskelige faktor. De unge balter og østeuropæere vil behandles ligeværdigt. Og det føler mange af dem ikke, at de bliver. Efter optagelsen til denne udsendelse er Arnis taget hjem til Letland, og Christina er vendt hjem til Ungarn. Men Christina kommer tilbage, for SID har på hendes vegne rejst erstatningskrav mod hendes tidligere arbejdsgiver, landmand Jens Axel Sørensen, og sagen ender formentlig i retten.